nu, det bliver lavere herinde. Kom nu. Op og kravle herinde. Jamen, der er kun sådan her, vi kan ikke komme igennem herinde. Jo jo, kom. Vi kan godt komme op og så. Det skal vi tilbage igen. Jeg tror, vi skulle videre, jeg har en chokvæld, altså, ej, kan vi ikke møde mig? Har du